Har du en pædagogisk baggrund, og søger du frihed og gode vilkår, så bliv vikar hos Sund Vikar. Vi søger nemlig nye pædagogiske vikarer i flere faggrupper. Vi skal bruge pædagoger, socialpædagoger, pædagogiske assistenter og pædagogmedhjælpere. Tilhører du en af faggrupperne, kan du blive en del af Sund Vikar. Og afhængig af din erfaring, kan du tage vagter i alt fra børnehaver og vuggestuer til bosteder og plejehjem. Vi tilbyder et bredt udvalg af muligheder, hvor du kan bidrage med din faglighed. Du bestemmer selv, hvor og hvornår du vil arbejde, så det er en unik mulighed, uanset hvad du har af behov. Inden du starter, tager vi en grundig snak om dig og din profil. Hvad du har lavet tidligere og gerne vil have ud af vikarjobbet. På baggrund af det laver vi en skræddersyet plan, så vi nemt kan finde de helt rigtige vagter til dig. Du skal blive en del af Sund Vikar, hvis du vil prøve noget nyt. Gerne vil udfordre dig selv fagligt og personligt, og ønsker at blive en del af et passioneret fællesskab. Lyder det interessant for dig? Så tryk på linket under videoen og udfyld ansøgningsformularen. Herefter vil en af mine kollegaer kontakte dig.